mit yndlingssted. Jeg bruger det, når jeg forsøger at redde mine tanker. Undskyld. Nej. Bliv endelig. Tak, Melchior. Det var svært. Nej, jeg mener det. Du havde virkelig ikke behøvet. Multum ille. Jeg burde have vidst det. I nat, Melchior, der bad jeg ligesom Jesus i Getsemane have. Kære Gud, giv mig tuberkulose og fri mig fra alle mine klistrede drømme. Og hvis du er heldig, så sæt bort for den bøn. Hvad med mine illustrationer? Kaster vi ikke et lys over dine drømme? Nej, for fanden! Du har ikke en værre! Stop for at blive fuld af kvindeben! Det er nu for fuld af lager med jord! Lager med jord! Så er ting klar. Melchior gaber. Han er så radikal. Ved I, hvad man siger? Han tror ikke på noget. Ikke på Gud. Ikke på himlen. Ikke på en eneste ting i hele verden. Farvel, Moritz. Og tak, fordi at du vendte tilbage til mig en sidste gang. Og har vi haft mange glade og ubekymrede dage sammen de sidste 15 år. Men Vendla har ret. For din og for hendes skyld og for min egen bliver jeg nødt til at træffe et valg. Vendla. Jeg vil elske dig. Jeg glemmer jer aldrig. Far? Dumhed! Så hvad har du nu forestillet dig, at din mor og jeg skal stille op? Kan du sige mig det, søn? Hvad? Hvordan kan hun vise sit ansigt nede i missionsselskabet nu? Hvad fortæller dem nede i banken? Hvordan skal vi gå i kirke?